Hej YouTube. I dag laver vi en video. Det var vildt. Ja, det gør vi. Det havde jeg nok gældet især nu. Men vi vidste ikke, hvad vi skulle lave om, så vi snakker om, hvordan man laver en god film. Men ja, altså, vi er ikke, helt, vi er ikke selv professionelle nu, men vi ved godt, hvordan man burde gøre. Ja, men vi er ikke skulle tage godt det, som vi burde gøre. Bare kig med, okay? I skal bruge et smukt sted, fordi at så er der mere at se på. Og så vil folk være sådan, wow. Det næste, I skal bruge, det er en dramatisk scene for at give det sådan lidt effekt. Næste, I skal bruge, det er nogle sexede og smukke karakterer. Ikke mig. Og så kommer jeg. Nogle blomster for at gøre stedet mere beautiful. Så skal I bruge sådan en rigtig dramatisk scene, hvor nogen spiller vand ud. Og nogle pigeproblemer. Mara og Jack har været sammen. Hvad? Og så skal I bruge som et rigtig glad barn. Eller... et smukt sted. Det er scene for at give det sådan lidt effekt. Nej! Du er stjernen! Du er en stjerne! Oh, you're so beautiful!